asiatisk agurkesalat. Prøv det lige. Jeg skærer enderne af mine agurker, og så lægger jeg agurken mellem to spisepinde. På den ene side skærer jeg skråt, på den anden side skærer jeg lige, og så får man de her flotte spiraler. Nu skal de trække i lidt salt i cirka 1 kvarter til 30 minutter, og så skyller jeg dem bagefter. Imens laver jeg lige dressingen. Hvidløg, soja, sesamolie, risedike, chilipulver og en smule sukker, og så skal det bare røres sammen. Nu skyller jeg agurkerne med rigeligt vand, så alt saltet kommer af. Så lader jeg dem lige dryppe fri fra væden. Og så vender jeg dem over i min meget aromatiske dressing. Så lader jeg dem lige trække lidt. Drysser med sesam. Så er det serveret. Mmm. Ej, det er godt.